3. Og så har vi så den her brøkregning, som vi skal reducere mest muligt, og den hedder 1 anden del minus en tredjedel divideret med en tredjedel plus 2 gange en fjerdedel minus 87 gange en 87. Så siger vi så en tondedel minus en tredjedel divideret med en tredjedel plus 2, eller hvad hedder det, plus en halv, fordi at 2 gange en fjerdedel, det giver 2 fjerdedel, fordi man ganger med det øverste, og det kan vi så reducere til en halv. Og så bliver det så minus 87 del, fordi at minus 87 gange med 1, det giver minus 7. Så får vi så hernede, så minuser vi de her to, og det giver så 1 sjettedel minus divideret med en tredjedel plus en halv minus 1, fordi at 87 det er det samme som en hel. Så har vi så den samme bryg her, minus en halv, fordi at vi har plus en halv minus en hel, det giver minus en halv. Så har vi så det her, som vi skal dividere med hinanden. Og så bytter vi så rundt på den ene bryg, så den vender op. Så vi siger 3 gange 1 og 1 gange 6. Ja, det bliver så til 3 sjettedel minus en halv, som vi kan så reducere ned til 1 tondedel, eller en halv divideret minus en halv, som så giver 0.